Hvordan kunne det ske? Fredericia skulle jo være uindtagelig. Nu ligger Jylland åben. Som en kvinde. Har vi det ikke pragtfuldt? Jo, Eders Majestæt. Eders Majestæt er uovertruffen til at arrangere fester. Som Eders Majestæt ved, er befæstningen mod Lillebælt meget mangelfuld. Vi er sikre nok til vands. Jeg tror ikke på en landgang fra Øresund. Nej, faren truer fra Jylland. Og skulle svensken komme over Lillebælt? Hvad så? Det værste er, at vi hverken har penge eller våben nok. Nu er det helt umuligt for mig at holde, hvad jeg lovede Svend Poulsen. Hvordan han skal kunne kæmpe uden våben. Det må guderne vide.